Goddag og velkommen til HTX News. Vi har i dag valgt at fortælle historien om Danmarks største skattesag. IT-giganten Microsoft opkøbte i 2002 det danske selskab Navision. Beløbet lød på 10,8 milliarder kroner. Kort efter købet solgte Microsoft rettighederne videre til deres irske datterselskab. Det er den manøvre, som skat har kigget på. I 2013 fik Microsoft en bøde, der med renter løber op på 5,8 milliarder kroner. Det gør denne skattesag til den største i Danmarks historie. Vi stiller nu om til Simon, som står ved Microsoft danske hovedkontor. Perfekt. Ja, tak Jacob. Her står så foran Microsoft danske hovedkontor, og vi har løbet hver dag på at få kommentar fra Microsoft, men det er vi ikke udtalt som skattesagen. Men vores analytikere her på HTX News, de mener, at grunden til, at skat har kigget på den sag, det er fordi, at Microsoft de solgte rettighederne til Navision til datterselskab i Irland alt for billigt. Og det er imod loven, da de skal sælge rettighederne samme pris, som de har købt det. Microsoft er langt fra det eneste firma, som benytter sig den. Ja, vi beklager meget den pludselige afbrydelse, men vi har desværre nogle tekniske problemer her i studiet. Som Simon har været fortælle, så er Microsoft langt fra det eneste selskab, der snyder skat, og dermed den danske stat får masser af skattepenge. Hvis det lykkedes skat at få fat i de penge, ville beløbet kunne finansiere et nyt supersygehus, den kommende Silkeborgs motorvej mellem Herning og Aarhus, eller 15.000 lærere i den danske folkeskole. Vi vil løbende følge op på sagen, og indtil da må I have en fortsat god dag.